Hej og velkommen til den her Ask Me. Jeg har fået et par spørgsmål, men den bliver ikke så lang. Første spørgsmål er fra Julia Karlsson. Hvad synes du om mig, Emma og Cecilie fra 1-10? Jeg ved ikke, om man kan give tal, men okay, det var en 8. Udseende. For alle tre, der må det nok være 7 ved Julia. 8 Emma og Cecilie er 8. Okay, og så er der en, der hedder Christian Fransen, der spørger, hvor pæn er jeg fra 1-10? Ved jeg ikke, det er 6,5? Nej, det er også 7. Line Larsen spørger, hvad synes du om mig? Jeg synes, du er sød. Er sjov. Og du er sjov at irritere. Mit udseende fra 1-10, det må være en 9,5. Er en god marker i naturteknik. Du er vel fin nok. Er du glad for din nye klasse? Nej. Vil du have gået i den samme klasse som mig? Jeg kender ikke dem, der er i din... Eller, jeg kender dem godt, men jeg kan ikke din klasse i hovedet. Men det vil jeg sikkert nok heller. Så spørger Emma Knippel. Hvad synes du om mig? Jeg synes, du er... sød. Sjov. Lidt pæn. Eller pæn bare. Men nu siger en frit til 10. Ja, det svarede jeg på først. 8. Nej, 8,5. Er jeg flot? Ja. Din top 3 piger fra klassen, det må være... Ej, nu er ikke rækkefølge. Clara, Lene, Emma. Og er jeg sød? Og det er Line, eller Emma, der spurgte dem alle sammen. Ja, det er du. Det var alt for den her gang. Hej hej!